Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en video. I dag så spiller vi inde på Switch, og ja, vi skal til at i gang med et game, så det skal nok blive rigtig, rigtig spændende. Og ja, jeg står faktisk sådan fancy et sted her, og hvem er det? Per, er det dig? Per, hvad laver du? Per? Buddy in your channel, timed out. Nå, men ja, mig og Per, vi skal spille noget Switch, og det skal nok blive rigtig, rigtig godt, så hvordan kommer man i gang? Skal man bare løbe tilbage ned til lobbyen, eller Ja, lad os gøre. Ja, okay, wow. Bisse er med. Hej, Jodag. Hej, Bisse. Hej, Per. Vil du være med til noget Switch? Det vil du ikke. Vi ses. Kom. Ja, vi går ned og spiller noget Switch. Kom. Det er det her over juletræet, ikke? Jo, det er over ved juletræet, hvor man jager. Ja, kom. Farvel, Bisse. Farvel, drenge. Farvel. Jeg skal også ind og optage noget, jeg ved ikke så meget, hvem det er, altså. Nå, ja. Buddy, så disconnected from your channel. Okay, godt. Hej. Vi går ikke bare i gang, ikke også? Ikke også, Per? Ja. Game over. Oh my god. Okay. Are you ready? Hvad er det her? Okay. Det er en mushroom. Au. Au. Ja, det kan jeg gennemfælde godt, eller? Wow, okay. Okay, jeg kommer, drenge. Vi skal jo bare på den, hvis der er ikke helt stille. Hvad er det, laver? Jeg går efter ham der. Nå. Kom, rush me. 3, 2, 1, go! Au! CSGO! Get rush, faggot! Oh, nice. Okay. Get bow shots. No bow. Spørgsmålstegn. Nah. Yeah, tank. Ja. Wow, jeg hopper den forkert vej. Shit. Ja. Jeg står der. Nice. Der kommer en her. Sidder han deroppe? Nej. What? Er han død deroppe, eller hvad? Det er en spectator. Nå, er det pige lige så? Okay. Er ham her den sidste? Nå, okay. Du fik cool gaming. Det gjorde jeg sgu egentlig. Okay, hvad? Oh yeah. Okay, jeg rusher bare. Oh shit, der var en der. Der kommer ind til højre. Ja. Han er deroppe. Hvad laver han deroppe? Sat. Nå. Per! Don't die! Bam! Ah! Jeg dør. Nej, du gør ej. Okay. Hvor fanden er han henne? Nå, vi har vundet. Yeah! GG, jeg tror, han stadig var i liv. Yubi! Game nummer 2! Så er vi inde. Hvem er vi imod? Din farfar. Miss with the one. Okay. Miss with the one. Hvordan kan I se det? Jeg tager højre side. Vi kigger op. Du skal bare kigge op mod himlen. Det er Gud, som der sætter et skilt ned til os. Okay, der er vist en. Ja, han er der. Og skal vi vise? Hvad er jeg på? Nå, jeg er på den side. Wow. Au. Full damage. Jeg kommer. Ah. Jeg har lige fået 3 bogheds i træk. Jeg har fået 1. Yay. 4. Jeg løber ind over åket. De er der. Her, forstår. Det var en. Nej, jeg ved det ikke. Ja, jeg ved det. Hedder de alle sammen Miss U The One? Fik ham. Damn, son. Det ligner altså, at de alle sammen hedder Miss U The One. Gør de ikke også det? Jamen alle sammen. Alle sammen. Okay, kan man løbe ind med jo, her? Jo, de hedder. Den ene hedder. De hedder alle sammen, de på forskellige måder ligner det. Bare satan. Kan man komme herop? Hvad fanden? Hvad sker der herop? Der sker ikke skid. Ah, oh, shit, det var ikke vand. No. Dør du, Judas? Nej, jeg er ikke død, bare roligt. Jeg har bare 3. Åh, shit, de er alle sammen. Jeg dør. Ah! Nej! Jeg var for mig. Nej, Per, nej. Ej, jeg er død. Jeg overfører mig for dig.
Jeg tog den for hånden. Hvad? Jeg kan overhovedet ikke se. Jeg skal måske lige have. Nej, vi tabte, fordi der var ingen, der offerede sig for ingenting. Og så åbenbart kalder ingenting for holdet. Men jeg har venner. Vi havde da også holdt ingenting, gør vi? Nej, vi havde jo. Hold intet, hvad her? Okay, jeg tager dem bagfra. Eller noget. Oh shit, der er en, der har set mig. Det er du, ikke? De kommer altså med efter. Seriøst? Ja. Ja, vi kan godt holde ham med at beskæftige lidt mere. Ja, bare lad ham waste. Ja. Vi skal lige bare flygte, jeg har mere liv. Nå, okay. Der! Au! Fuck, hvor var de henne? Nå, der! Wow, jeg kan overhovedet ikke gøre noget! Wow, min mus den fuckede sådan helt op, da jeg skulle vende mig rundt. Jeg kan flyve. Det er mange, de er mange! Her! Rækker! Jeg har en score lige mig. Sådan cinematic shots her. Nej, jeg har et halvt liv! No, Per. Ligesom jeg spurgte, de penge, der er der. De er ordentligt gode. No. De er ordentligt gode. Bare anderledes. Ah. Please, lad være med det der. Jeg har lige wasted min FNS. Ja. Yeah. Hvor klog var det, så kan man så diskutere. Skal vi løbe den her vej rundt? I løber altid den modsatte vej rundt. Hvorfor? Hvordan I løber altid den vej, du løber, Julek. Au. Åh, jeg har fået 3 bullshots. Jeg er hårdt ramt. Jeg så træk dig! Ej! Okay, der kommer en. Per! Ah! Nej! Really? Lad være med at punche mig over mod den! Fuck jer, yeah, mand! Den fik fuck en, yeah. Den fik en! Oh, jeg fik også en! Ja, jeg er død. Kom nu, Kjærsbro! Nej! Kjærsbro! Kjærsbro! Jeg fornemmer, at vi vendt. Eller noget. Jeg kan godt love dig for, at Julix, den der, det der, det har du ikke med. Hey, jeg har fundet Mathias. Mathias, hej. Sig hej. Mathias. Oh my god, det er Mathias. Mathias gik. Og det her map, det kan jeg rigtig godt lide, fordi der lægger du meget. Du skal trykke record, ikke? Record? Nå, ja, jeg skulle recorde. Ej, der skal det ikke. Jo, selvfølgelig recorde jeg, selvfølgelig recorde. Nej, det gør jeg ikke. Hvad er SMP server? Jeg ved ikke, hvad er SMP server? Det ved jeg ikke, hvad er det egentlig. Ej, så rammer jeg lige. Wow, han er easy, ham der jo. Og så rammer jeg ikke nogen som helst i min shot. Shots. Hello mate, hello. Mit kill! Hey, det var mit. Hvad skete der lige der? Hvad skete der for de andre? Jeg tror bare, at de var bange for os. Hvad så? Wow! Wow! Det er kun færdigt. Jeg gætter på, at han fell down. Ja. Jeg tror ikke rigtig, han faldt ned. Nej. Jeg faldt. Jeg var sådan en halv blok. Cameron, han spectators. Nice. Cinematic shot. Jeg try hard nu. Jeg synes, jeg har try hardet nok. Synes ham der, han er mega low. Jeg fik ham. Jeg sagde jo, han var mega low. Lavede du virkelig det? Ja! Wow, han faldt ned. High five. Så slår du mig bare med sværet. Ja, det var en high five, bitch. Jeg løber ikke ud før om lidt. Jeg har 11 pil, hvad har I? Jeg har 17. Nej, bisse. Jeg vil ikke dø. Jeg tager ham her. Jeg kan ikke klare mig uden mig. Det gik da sidst fint. Det gik da fint sidste runde. Det gik da sidst fint i runde. Nå, jeg er død. Jeg er altid kan. Satan skal jeg ske. Kan man aspekt til dig? Jeg har 4 liv. 4 liv. Der var en, der røg ud. Kom så, I kan godt. Nej, ja. I døde. Ej. Ja, okay, fint. Jeg er død. Vandt vi. Ja, jeg er usynlig. Vi er fucking mad. Wow. Mathias Danmark er tilbage. Ja, jeg står her i dag sammen med Mathias Danmark, og nu løber han. Det er bare slet ikke Mathias. Jo. Det kan godt være, han har et andet navn, men skinnet, det er det, der tæller. Kom, vi skal efter Mathias. Kom. Oh my god, det er Mathias. Hvorfor har folk Mathias skin, og hvorfor har de ikke mit? Fordi jeg skifter skin hver anden uge. Mathias! Mathias! Oh my god.
Kom, vi skal efter Mathias. Vi skal efter Mathias. Oh my god, oh my god. Mathias. Oh, Mathias billede. Mathias. Mathias, må vi få et billede? Oh my god, oh my god, oh my god. Det er Mathias, det er Mathias. Oh my god. Billede Mathias. Fanboy, fanboy, fanboy. Jeg har set alle dine videoer, Mathias. Jeg opdager dig. Oh my god, oh my god. Screenshot. Screenshot. Kom så, please, Mathias. Selfie, kom så. Kom nu. Har du nogen server, jeg kan blive mod? Koster der admin på? Kom så. Yep. Kom så. Okay. Ja, yeah, nice. Jeg har lavet 3 timer. Kevin er også med. Kæft, hvor er det hyggeligt, mand. Jeg har lavet 3 timer i morgen. Ja, John og Bison. Oh, det er Julix, jeg refererer til. Åh, der sidder vi i et game. Så kan vi jo ikke lave den der... Wow. Var det dig, der er Bison? Nej, det var mig. Ej, så slår du mig, jeg svær. Skal vi nok Bison? Jo, det der sker, John. Skal vi ikke dræbe Bison? Nej. Er det dem igen? Ja, det er dem igen. Nej, jeg kan ikke. Er det det samme? Hvad får dem med for? Okay, det går bare helt i kaos nu. Oh shit! Dårligt valg. Fik en. Nå, det var mig. Jeg tager ham. Damn! Jeg finder altid sådan den første. Okay. Der er en, der skriver, ej fan. Okay. Kom, dreng. Ja, tak for boost. Lige hvad jeg har brug for. Lige smæk i glimpet. Wow, de stopper her. Ej, igen. Skal jeg nok komme bagfra til dem? Okay. Ah! Der kommer en anden en bagfra. Shit, mand. Hvordan kunne han tage mig ud helt ud? Det er trist. Nå, tog I ham. Mand vil. Jeg vil også ej. Ej. Hey. Åh. Jeg kommer lige og flækker dem. Okay, der er den ene. Jeg fik den ene. Åh, der er en bagfra. Nej, det er dig, Bisse. Yes. Der er en bagfra. Det var bare tæsk løb for mig. Nej, nej. Jeg vent. Åh, oh, hvad vil du, Per? Du kan ikke engang nå det. Gør det ikke. Woo! Fucking sulten, mand. Spis. Okay, det var de 4 games, som vi har spillet. Og Bisse, han var... Okay, der har vi Bisse. Glem det. Men det var i hvert fald super hyggeligt. Så giv videoen en like, hvis I godt kunne lide, at vi havde Kasper og Bisse med i den her video. Nej. Guys. Ja, I skal ikke lytte til dem. Kom. Ja, vi løber væk fra dem. Vi skal ikke lytte til dem. Okay, jeg kan slet ikke styre det her F5 noget. Hvis du ikke kunne lide videoen og lægge en kommentar om, hvorfor du ikke kan. For eksempel, at Julix han... Vi må væk fra dem. Kom. Vi skal væk fra dem. Det er en god jeg har fanboys efter mig. Hjælp. Tak fordi I alle sammen har sendt med. Hej hej. Hvor kommer den klamme luft fra? Jeg tror ikke, hun er den her vej fra. Det er den her vej, tror jeg, med.